Efter 9 års poetisk tavshed har Søren Ulrik Thomsen udgivet en ny digtsamling. Det er ikke nogen ideologi for mig, at der skal gå lang tid imellem mine digtsamlinger. Altså, hvis der kommer tre bøger på et år, så vil jeg også skrive dem. Altså, jeg skriver det, der er. Han har dog et særligt dogme. Jeg skal kun skrive det, der er vigtigst for mig her og nu. Jeg skal ikke sige til mig selv, at når nu er der gået så lang tid siden, jeg sidst udgav en digtsamling, nu må jeg hellere skrive nogle digte. Det bliver jo nogle kedelige digte at læse, fordi altså hvis jeg skriver digte bare for at bekræfte, at jeg er digter, det er jo ikke interessant for folk at sidde og læse sådan nogle digte. Det er kun interessant at læse det, hvis det har været vigtigt at skrive det. Og i de mellemliggende 9 år, der har det altså været vigtigt, det der har da været det vigtigste for mig, det har været at skrive essays og at lave fotobogen København Kun og Mor, som jeg har lavet sammen med Johan Rode. Det har været vigtigt for mig. Og så begyndte digtene at banke på og komme, og så skulle de skrives. Det er blevet til 42 digte i samlingen Rystet Spejl. For eksempel det her om katten Kis. For 16 år siden fik jeg en papkasse med en ravfarvet kat, der nu igen ligger i en papkasse, som jeg cykler med gennem byen mod en have i Brønshøj, hvor jeg skal begrave dette dyr, som jeg ifølge dogmatikken aldrig skal gense, fordi det ikke besad en sjæl. Men hvad var det så, jeg læste i hendes grønne øjne, når de kiggede og kiggede ind i mine, som om også hun havde et spørgsmål til mig. Ikke fordi jeg bilder mig ind at støde på svaret under nedskrivningen af disse linjer, men måske fordi jeg håber, at de vil blive læst, også til den tid, hvor jeg ikke skal gense Kis. Da hun var en lille killing, der fik jeg hende i en papkasse. Og nu var hun så død. Hun var blevet 16 år gammel, og det er meget, meget gammel for et kat. Det var en meget gammel dame. Og jeg havde så hentet hende på dyrehospitalet i Sydhavnen. Og så skulle hun skulle så graves ned i en have i Brønshøj. Og så cyklede jeg med hende i en papkasse. Så lå hun altså igen i en papkasse, men nu var hun død. Og så skulle jeg cykle med hende fra Sydhavnen og til Brønshøj. Og det er altså en meget lang cykeltur, hvor papkassen så stod oven på cykelkurven foran på mit cykelstyr. Og mens jeg cyklede igennem byen, der skrev jeg faktisk digtet inde i mit hoved. Og det var en måde at, kan man sige, at holde det ud på. Hun var en meget, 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 meget smuk kat. Det tager udgangspunkt i en helt konkret hændelse, det her. Men forhåbentlig handler det også om noget mere. Det er jo det, der er håbet, at skrive et digt, som udspringer af mit liv. For det vil det jo nødvendigvis gøre, eftersom det er mig, der skriver det. At det måske kan fange noget, som er mere generelt. Kan du fortælle, hvad Rystet Spejl handler om, hvis du kun må bruge én sætning? Ja, altså, så vil jeg sige, at den handler om døden og erindringen. Men det er jo et problem kun at bruge én sætning. For den handler jo ikke kun om døden og erindringen. Der er jo ikke et af de digte, hvor der bare står, at hvor er det sørgeligt, at en person er død, eller hvor er det frygteligt, at vi skal dø. Fordi hver gang det emne kommer op, så giver det jo anledning til en tanke om, hvad det vil sige at være i live, til nogle tanker om livet. De her digte, de handler meget om tid, der går, men det har mine digte altid gjort. Altså, det har altid handlet om tid, der går, og noget, der tit har optrådt i mine digte, det er kalender og tænder. Fordi et tandsæt, det er jo også en slags kalender. Og uden på min første bog, City Slang, der er faktisk et tandsæt. Og i denne her bog, der er der en, der falder i søvn med kæben fuld af guldtænder. Så der er tiden jo gået i mellemtiden, kan man sige. Så er spørgsmålet, hvor lang tid der skal gå, før den næste digtsamling kommer? Ja, det aner jeg ikke. Det aner jeg ikke en pind om. Og jeg ved ikke engang, om der kommer et digt mere, og det har jeg aldrig vidst. Altså lige fra det første digt, jeg skrev, så har jeg jo ikke vidst, om der kom et til. Og det er jo det skrækkelige, det er, at det kan man ikke vide. Altså der kommer, de digte er så, de er sgu så ensindige, de kommer kun, ligesom katte, kommer de kun, hvis de selv vil.
Rystet Spejl udkom 25. marts 2011 på Gyldendal. Den markerer også Søren Ulrik Thomsens 30 års forfatterjubilæum. It isn't by chance I happen to be a boulevardier, the toast of Paris. For all of the noise, the time.